Jeg er med i Miljørådet, fordi jeg er bare ved at træde uden for min dør. Så er jeg ude, og jeg elsker at være ude. Og jeg synes, det er et spændende område med mange træer, mange forskellige buske, mange forskellige blomster. For mig der er biodiversitet faktisk ret spændende, men biodiversitet det betyder også mangfoldighed. Så rigtig mange forskellige planter i det samme bed, og så meget gerne hjemmehørende planter, for dem er insekterne vant til. Så det her bed er faktisk beregnet på, at der kommer rigtig mange insekter. Når jeg går og laver noget, så kommer jeg i snak med rigtig mange folk. Og det synes jeg er dejligt. Jeg vil gerne have kontakt og vide lidt om, hvad er det for et miljø, jeg bor i. Hvem bor ved siden af? Hvem bor i den næste række? Hvem bor oppe, og hvem bor nede? Og hvorfor? Og den sidder godt nok fast. Men jeg er jo stedig. Det kan godt være, at jeg er nødt til at gå hjem og hente en krev. I denne her række, der er det Mimi, der nu er 95 år. Det er hende, der har planlagt, hvordan den her rækkes beplantning skulle være. Hun vil gerne have, at der gennem hele forår, sommer og efterår var træer eller buske og planter, der blomstrer. Sådan, der kom den. Det er ikke kun hårdt arbejde. Vi hygger os, så går vi hjem, og så tager vi en kop kaffe sammen. Eller så kommer der nogen ud og sluder, og det tager selvfølgelig lidt tid at gå og sluder, men vi har jo tiden. Vi skal jo ikke nå noget, end at blive færdige med bedene. Altså alle kan være med i Miljørådet. Det er jo ikke alle, der har ryg eller ben til det, men de kan være med til at bestemme, hvad pengene vi får årligt, hvad de skal bruges til. Hvad er det for nogle planter, vi skal købe? Hvad er det for noget hjælp, vi skal have af gartneren? Og det er man med til at bestemme, når man er i Miljørådet. Det fællesskab, det er nok det, jeg nyder mest.